Og velkommen. Klokken er 2 om natten. Det kan være, at vi skal tænde noget lys. Jeg har lige kørt 14 timer American Truck Simulator, så skal jeg lige til at opluft nu. Det kommer en gang i morgen. Klokken er 2 om natten her, onsdag den 16. december. Vi nærmer os jul. Og jeg tænker på simpelthen at tage noget tips til natmad. Jeg har ellers godt nok spist mega meget chips. Jeg har nærmest spist det hele snart. Lad os tage en pose mere. Lige en dejlig... Nej, jeg har spist alt. Jeg har kun de fire store her. Jeg tror faktisk også, vi skal have fat i en cola mere. Men lad os lige komme ud med de dejlige chips her. Men jeg skal til at sove nu. Jeg har forsøger at sætte vækkeuret til klokken lidt i igen. Men de sidste to dage har jeg altså bare trykket 10-15 gange på slummerknappen. Det gør ikke noget. Så hvor så længe jeg vågner det, jeg kommer jo op, så kommer jeg så op på en tid. Så er det nu også klokken 2 om eftermiddag. Yes. Det er de billige der, fordi i den. De er meget fine til prisen. Jeg tror ikke meget for 7,5 kroner der. Ja, vi skal have en cola dansk banan. Så må jeg ned og hente noget mere. Det der med mine planer, jeg kun skulle gøre det en gang om ugen, det holder ikke lige nu. Det er også lige meget. Det er snart jul. Vi skal have det lidt godt. Jeg kommer til at sidde klog her alene hele julen. Lad os bare drikke noget cola. Nu kan jeg tage noget cola også nu. Så bliver min natmad. Det hedder så chips og cola. Lad os tage sådan en dansk vand ind der. Det koster jo nærmest ikke særlig mange penge. 4,45 kroner. Det er altså ikke mange penge i dag. To de rigtig gode om morgenen her. Så det kan jeg godt lide om morgenen det her. Det er altså bare tungt slæb, det er så altså hver anden dag man skal ned. Nå, nu bliver det så en længere video. Saftevand skal vi blande saft også. Ved du hvad, lad os tage en... Nej, nu bliver det for avanceret. Der, ved du hvad, nu drikker vi altså bare det cola der. Vi gør altså ikke plads til flere flasker her. Så ved jeg ikke, hvor det skal ligge hen. Men jeg har faktisk ikke så meget lyst til cola nu. Det er, lad os tage et glas saft her. Så lader jeg os, nu bliver jeg nærmest forvirret her. Lad os tage resten af saften her. Og så skal faktisk også til at åbne den her. Det er så bare onsdag i dag. Jeg ved ikke, hvornår det er juleaften. Det er jo snart en uge til jul. Jeg har ikke lige set forsiden på nyhederne nu. Om der er lukket mere corona ned. I Storkøbenhavn har jeg ikke lige set. Jeg havde set, da sundhedsministeren har indkaldt. Alle sundhedsordførerne fra alle partier. Det kan være, at de forbereder en nedlukning af Danmark på tværs af landet. De lukker broerne til Fyn og Jylland. Det lyder godt nok voldsomt. Det kan være, at det allerede er sket.
Der har været pressemøde og alt muligt, det ved jeg ikke, at sige det. Jeg er jo virkelig meget online. Ja, nu kører jeg jo Truck Simulator. Så. Det var bare, at lige prøve en pause på det der ekogame. Min Merkle Truck Simulator har crashet 2 måneder, det er derfor jeg spillede det er derfor jeg spillede så meget ekogame, fordi jeg kunne ikke starte det op. Men på den anden side, man kan heller ikke holde ud og køre det der mere. Det var faktisk ret krævende at lægge og køre sådan 10-12 timer. Man skal koncentrere sig, når man kører der. Det kan man altså ikke gøre hver dag i mange uger, det bliver man altså hurtigt ret. Man er så hurtigt træt af at køre Truck Simulator 10 timer om dagen. Det er for meget der. Man kan så lige køre en anden år til en anden år at køre truck. En at være online, det er EcoGame, hvor man bare kan den slappe af og rundt der. Og så klikker det, og jeg så klikker det, jeg ved ikke, 100.000 gange på mit keyboard. Når jeg sidder og styrer her. Yes. Saftevand er det vigtigste. Lad os lige få, så er der simpelthen 4 liter saft her. Og der er 8 liter. Colaen har jeg lagt ned her. Bunden og den her. Den her lavpostar holder sig 15, den skal jeg så ud. Jeg har noget mere at lave på steg i køleskabet der. Nej, i fryseren. Yes. Men klokken 10:02 om natten her. Jeg vil lige, jeg skal begynde at uploade det her, men jeg vil lige uploade den her først selvfølgelig. Jeg kalder den bare min natmad, chips og cola. Yes. Så man skulle nok lige have ret håret, inden jeg lavede den video. Nu ved jeg ikke, hvordan mit hår sidder. Det er lidt for sent nu. Nu vil jeg gå i seng her. Nej, det kommer til at gå 20 minutter nu, fordi jeg skal uploade den her. Så skal jeg lige uploade de to. Det er altså 110 GB og sådan. Yes, I sover godt også. Så. Du kan bare lukke på her. Det er lige meget. Yes, sidder jeg her og siger noget to om natten her. Jeg drikker saftevand og nej, min American Truck Simulator har crashet 2 måneder, det er derfor jeg har spillet så meget ekogame. Nu åbner jeg først lige op nu, og så finder den største af videoen, det er min Wood Transport, det er simpelthen del 834. Så laver jeg en ny map her. 834. Og så finder jeg mappen igen her. Og så finder jeg den største. Det er C88,2 GB. Det var godt nok voldsomt. Men 12 timer fylder 91, så det passer meget godt med max af 120 GB på YouTube. Så har vi en på 13 GB der, så skal jeg lave en ny map, der er en trucker Olsen. Del 344. Fordi så har jeg titlen på videoen. Så
Så selvom der sker et eller andet med mit upload i nat, så har jeg titel på video. Jeg ved ikke, hvilken video der er. Men det er så stort. Jeg tror lige, jeg vil uploade den først, inden jeg går i gang med det her. Jeg bare lige omdøbe videoerne her. Yes. Det er så 10,8 GB og 89 der, så det er lige 100 GB. Yes. Men lad os komme videre. Jeg kommer så ikke. Kommer 10 år 2. Okay.